Men skal vi ikke afsløre karakteren så, Jakob? Vil du gøre det? Det kan jeg godt. Vi lander på en karakter på 8,0. Så derfor lander vi den på 9,5. Så klarer den her det endnu bedre, og derfor skal den selvfølgelig have 10. Så har vi altså givet den her 9,0 i karakter. Der bliver vi nødt til at give den her G9 6,0. Bilen her på 7,5 i karakter. Den her, den lander vi på 8. Karakteren, den lander vi altså på en 10'er. Der er ingenting at komme efter her. Der lander vi på karakteren 7,0. Ja, det endte på en 9'er. Men det betyder så også, at den her bil, jamen den har simpelthen skudt hul i vores skala. Vi lander den på en 10'er. Men så lander vi den på en 8'er i stedet for. Så den får karakteren 8,5. Vi lander på 8,5, og det er stadigvæk en vanvittig god karakter. Men lad os komme videre med anmeldelsen. Altså, vi